Her har vi et lille drivhus med en enkelt græskarplante, og det ser jo nogenlunde fornuftigt ud. Men vi kunne godt tænke os at finde ud af, om planten nu også har alt det, den skal bruge, fordi vi vil jo gerne have, at vi får et græskar med lidt størrelse på. Der ligger et eller andet derovre, men det skulle gerne blive endnu større. Så det har vi lige en metode til, som jeg vil vise jer. Hej alle sammen. Så har vi lige været inde i et 32 grader varmt drivhus og høstet et lille blad. Det seneste fuldvoksne blad på en af stænglerne derinde. Og det er faktisk ikke så meget blad, vi skal bruge. Vi skal bruge det meste af stænglen her, som vi skal have skåret op og renset og sendt til Sverige til LMI til plantesaftanalyse, så vi kan se, hvad der er op og ned på næringsstofoptaget i den lille plante derinde. Så er vi lige rykket i køkkenet en tur, og nu skal vi lige have gjort lidt ved ham her, så vi kan få den gjort klar til forsendelse til LMI. Og vi starter med at skære det meste af bladet af. Væk med det, skal vi ikke bruge. Og så deler vi planten op i nogle bidder her, så de let kan sættes med posten eller med GLS i en plastikpose. Så vi skærer op i nogle bidder. Så den længde er vist meget passende. Og når vi så har delt dem op i nogle stykker, så vasker vi det af under helt ren vand, så vi er sikre på, at der ikke er noget, der forurener planterne, fordi det er jo meget præcise analyser, der bliver lavet over i Sverige, så skal jo helst ikke have mærkelige ting, der forurener det. Så jord og alt, hvad der kan sidde på, det skal simpelthen fjernes, og når man så har fjernet alt, hvad der kan være på dem, så tørrer man dem af, lukker dem. Vi lægger dem på et stykke rent papir, og så finder man en pose et sted. Eventuelt sådan en med ziplock eller tryklok. Smider en pose, og så sender man simpelthen den med en følgeseddel til LMI i Sverige. Så får man nogle resultater hjem, og så er der en chance for, at man kan finde ud af, hvad man skal gøde med i næste periode, så man kan lave et græskar eller en anden grøntsag med størrelse og god smag.